Hvad så alle sammen, og velkommen til denne her video. I dag skal I altså simpelthen se mig kvalde til Solo Victory Cup'en, og så skal I selvfølgelig også se, hvordan jeg klarer det i finals. Det er faktisk lidt tid siden, jeg spillede Fortnite. Det er cirka 2 uger siden. Jeg har altså simpelthen været i gang med noget studie i Astralis, hvor man kunne vinde en masse præmier. Og vi kom faktisk videre til gruppe A, og så vandt vi faktisk et par kampe, men vi røg desværre ud til et fuldt level 10 facet hold. Hvis I gerne vil se sådan en video, hvor at jeg viser jer alle games for, at vi kunne kvalde til gruppe A, og selvfølgelig de kampe, vi spillede i gruppe A, så smid lige kæmpe, kæmpe stor like. Og hvis I ikke allerede har gjort det, så husk at deltage i giveawayen, som jeg trækker en vinder på her den 1. maj. Hvis I gerne vil vide, hvordan I deltager om at vinde et SteelSeries Apex Pro TKL 2023 og en SteelSeries Alias mikrofon, så skal jeg altså simpelthen bare tjekke min seneste video ud. Men nok om det, nu tænker jeg bare, at jeg vil vise jer alle mine solo games. Lever ham der. Oh my god. Oh my god. Bitch. Oh my god, han er HP. Bitch.
Come on now. 12 kill win. De næste par games, der kommer jeg altså ikke til at kunne se, hvor mange points jeg har, fordi der er en bug i kopsene. Men jeg ender altså simpelthen på 73 point, hvor at man kun skulle have 68 point, så jeg kvalede altså til finals. Thank you.
Det var altså alt for denne her video. Jeg vandt desværre ikke penge, men hvis I gerne vil se flere af de her Fortnite videoer, så smid et kæmpe, kæmpe stort like. Og husk nu at deltage i giveawayen om et SteelSeries Apex Pro og en Alias mikrofon. Jeg trækker altså vinderen her om lidt, så I skal skynde jer at deltage, så husk at tjekke min nyeste video for at se, hvad I skal gøre. Men nu har jeg så meget med at sige. Vi ses i min næste video.